velkommen til Danske Minecraft Tutorials. Mit navn er Christian Hansen, og i dag er vi nået til episode 2. Og i dag har jeg lovet, at det skulle handle om rustninger. Eller i hvert fald om beskyttelse mod krop og hoved, ben og fødder. Ja, fordi jeg ved ikke, om man kan kalde det rustning, når vi skal lave det af læder til at starte med. Det er sådan, at man kan lave det af mange forskellige ting. Man kan lave det af læder, man kan lave det af jern, man kan lave det af guld, man kan lave det af diamant, og så er det sådan, at de forskellige mobs, altså de forskellige uhyre, man kan slås mod, de også kan have sådan nogle chainmails, altså sådan nogle, hvad hedder det dog på dansk, sådan nogle, der er nittet sammen. Nå, jeg kommer nok på det. Det hedder et eller andet. Men dem kan man også få. Dem kan man så ikke bygge, men man kan finde dem i kister, så vidt jeg ved, og så kan man få dem fra uhyrene, som eventuelt har dem på. Det hedder brynjer. Brynjer hedder det. men i dag skal vi bare have billigudgaven, og inden vi hopper ud, så tror jeg lige, vi gør det lidt pænt her. Og skal vi ind og have lavet os et svær mere, havde jeg tænkt mig. Sådan der, og sådan der, og sådan der, og jeg tror, vi laver to. Fordi det kan vi hurtigt få brug for. Ja. Sådan der. Vi skal ud, og jeg har kalkuleret mig frem til, og nu kan det jo godt være, at matematiklæreren, jeg er matematiklærer, men det kan jo godt være, at matematiklæreren har fejlet og har talt forkert, så må vi jo tage den derfra. Men så vidt jeg har kunne finde frem til, skal vi have 24 stykker i alt. Og det vil jeg så prøve at se, om jeg kan få samlet ind. Vi har, som I kan se ned for neden, 11 lige pt. Og det vil da være skidt, hvis jeg bare skal nøjes med. Flot. Nå. Det er skidt, hvis jeg bare skal nøjes med at lave noget af armoren, så I kan se de forskellige opskrifter. Men det er da nok også rød. Kan vi nok finde rød for. Helst ikke slå alle de køer ihjel. Det er sådan, at køerne de smider mellem 0 og, så vidt jeg ved, 3 stykker læder, og mellem 1 og 3 stykker kød, rå bøf, hver gang de dør. Der står den fin derovre, den ko. Lad os gå over og gøre noget ved den. 15, så har vi kun 9 stykker læder. Det kan være, at der er nogle flere. Ja. Ja, der var også høns. Og så samler vi jo selvfølgelig hønsens æg op. Det var faktisk et ret godt drop fra konen. Det var det der også. Jeg vil jo gerne have nogen, for jeg kan lige så godt sige, være ærlig med det samme og sige, at det er faktisk sådan, at i spillet kan man avle på de her køer. Så jeg ønsker selvfølgelig, at der skal være et par stykker tilbage. Jeg sagde sidste gang, at jeg ville gå ud og lede efter dem og klare alt det her off camera, men jeg tænkte, ah, det er hurtigt klaret, der er tonsvis af køer lige nede foran, men ahaha, det er der også. Det er bare hoppet herom, sagt Christian, gider ikke at dø i dag, så derfor er vi gået herom. Men nu er det sådan, at jeg heldigvis godt kan bevæge mig. Så det var ikke nok. Nu er det bare et stykke. Hvad fik vi der? Godt, så er vi klar. Så går vi tilbage og kigger på rustning. Jeg synes faktisk, det er et ret fint map, jeg har fundet her. Jeg vil sige, det var faktisk, da jeg skulle lede efter map seeds, så var det her det første, jeg kiggede på. Jeg gik egentlig bare ind og lavede en random. Et tilfældigt map. Lad lige være med at lagge. Gik ind og fandt et tilfældigt map. Bad den om at lave et tilfældigt map. Og så var det faktisk det første, jeg fandt. Og jeg har ikke været rundt og kigge efter alting, men det vigtigste var bare egentlig bare, at der var får sådan rimelig tæt på.
noget mad og noget værk, og så kan jeg godt lide, når der er de her sådan lidt bjergeagtige verdener. Biomes. Men vi skal lige ind og kigge på det her nu. Rustning. Som jeg sagde før, 4 forskellige ting. Der er noget til hovedet, noget til kroppen, noget til benene og noget til fødderne. Vi starter med at lave den til kroppen. Og mens jeg laver den her opskrift, skriver den op sådan der. Jeg skal bare lægge sådan 8 stykker placeret på den der måde. Mens jeg lige gør det, så kan vi sige, at hvis jeg nu havde haft jern eller guld eller diamant, så kunne jeg have lagt dem, så ville jeg have lagt min nøjagtig samme mønster, og så ville jeg så have fået en diamant, guld eller jern trøje her. Nu er det så en lædertrøje, som vi får nu. Så er der en hjelm. Den bliver lavet sådan der. Læder. Nej, den hedder en læderhat på dansk. Oversættelsen her, det er jeg helt fantastisk vild med. Jeg vil snart sige, i nogle tilfælde er det sådan lidt undersættelse over det, men thumbs up til dem, der har givet at oversætte det til dansk. Sådan der lægger vi dem, hvis vi skal have nogle læderstøvler. Og så mangler vi kun bukserne. Dem laver man sådan der. Så går vi ind, og så kunne jeg tage dem enkeltvis og slet sætte dem op. Men jeg kan også holde shift ind, og så bare venstreklik på dem. Så rører det automatisk op. Og nu har vi armor. Tada! Kom så an, alle i angry mobs. Nej, men som I kan se hernede. Og nu har jeg ikke noget med det her at gøre. Det er bare fordi, jeg kan ikke rigtig pege, når jeg er herude. Men over i hjerterne, som er her, der har vi nu nogle, ligesom nogle grå rustninger. Og det betyder, hvor meget beskyttelse vi får. Per halve dims, vi har hernede, der får vi 4% mere beskyttelse. Og da der er 10 i alt, betyder det, at for hver hele, der er det så 8, og i alt, hvis det er fyldt helt ud, hvis vi har diamantbeskyttelse hele vejen hen, så er det 80% beskyttelse, vi får af en fuld diamant, diamantrustning. I det her tilfælde får vi dog kun, selvom det er meget godt, 8 gange 3,5 i beskyttelse, hvilket jo må svare til 28, hvis jeg kan regne rigtigt. 28% beskyttelse, men det er også værd at tage med. Jeg kan se, at vi har brug for at spise. Det var også noget af det, jeg ikke nåede sidste gang. Altså det herovre, det er, hvad vi trænger til at spise lige nu. Lige nu er den fyldt helt op, så derfor behøver vi ikke noget. Det her, det er vores hjerter. Og det er sådan, at hvis den her hunger bar, altså den her spise, hvor meget vi har spist, den går helt ned til 0, så begynder vores hjerter også at gå ned. Det er også sådan, at hvis vi mangler mere end en af dem her, hvis vi for eksempel mangler 2, så hvis vi mister hjerter, så begynder den ikke at regenerere sig. Altså det begynder ikke at live sig op af sig selv, så at sige. Det gør den til gengæld, hvis vi kun mangler en lille smule, eller hvis vi slet ikke mangler nogen, så begynder hjerterne at regenerere sig. Og nu begynder det at blive aften, så det vil jo passende være, mens månen står op, vil det passende være tid til at sige hej for nu. Tak fordi I kiggede med. Og næste gang, så vil vi begynde at kigge på noget med noget mad. Se, hvordan laver vi noget mad. Udover bare at rende rundt vildløst og slagte køer. Tak for i dag. Hvis I synes om videoen, synes jeg, I skulle give mig en thumbs up. Ellers så kan I subscribe i kanalen og finde ud af, hvornår næste video kommer op. Tak for i dag. Hej.